charge mit Boo. Was? Bro, ja, rammt denn der. Fuck! Ja, rammt denn der fucking Anna 200 fucking gange! Hvad fuck sker der? Ja, men det er jo fordi, der er en eller anden fucking idiot, mand, der fucking bliver ved med at skyde den klamme fucking sejr, som bliver på. Jeg stopper med at skyde hver eneste gang, hun putter den op. Og ja, der er en eller anden psyko i hovedet, der bliver ved med at skyde den. Altså, der går. Jeg forstår ikke. Jeg forstår det ikke, den nye healing. Jeg kan simpelthen ikke forstå det. Jackie Nations. Jeg bruger for hjælp. Hvor er healersne? Er der en, der gider at fucking heal? Hvor er vores healers? Kom nu! Sig det til dem. Hun... Han får... Bliver... Lav... Fuck, man! Fuck, man! Fuck, man! Fuck, man! Fuck, man! Fuck, man! Altså, jeg forstår ikke healing i det her spil. Det giver jo ikke nogen mening. Bro, han... Altså, man kan blive... Man har jo fucking udødelig, hvis der er hele sådan et klamme lortespil, man. Fucking Genji, man! Ej, hvor er det lort, det her spil. Hvor er vores healers, man? Det... Vores... Det mener du ikke? Vores fucking Reaper, han hoppede lige ind og solo-altede en fucking Bastion. Og så... Han har jo endelig liv! Det er fucking Genji! Han har 700.000 liv! Så lad være med at hoppe ud foran, når hun skyder, når han skyder. Altså, er I dumme, eller hvad? Har I seriøst ingen hjerneceller? De hopper ud i en... Nå, okay. No. Hvorfor pusher... Altså, han er vores anden fucking DPS. Han er dummere end lort. Så lad være med at gå hen og dø! Nej, jeg gider ikke det her spil. Jeg gider ikke det her spil. Det er fucking lort. Det er så lort. Det er så fucking lort. Fuck det lort. Hvorfor det lort? Ja, kom så Genji. Brug dit bøssehold. Og så fokus en fucking Bastion, din idiot, mand. Nej, Peter! Det er også fordi vores healers, de går frem hele tiden. Jeg forstår ikke, hvad de laver. Kom nu. Oh. Oh. Kom nu. Oh. Kom nu. Oh. Kom nu. Oh. Jeg ved det ikke. Jeg ved det ikke, og hvor er det? Ah! Bro, hvad er det, jeg bliver skadet af? Bro, jeg forstår det ikke. Jeg forstår ikke det her fucking spil, mand! Altså, hvad er det, jeg bliver skadet af? Bro, what? Altså, Saya, hun er jo alt for fucking OP til det her lort. Ja. Oh, fuck! Nej, det her spil, det sutter så meget pæk, det er helt vildt! Jamen, oh my god, hvad er det, jeg dør til? Hvad er det, jeg dør til? Hvor er vores healers? Hvor er det, men... Ah! Ej, hvor er du skadet. Så gå med dig, din klamme lille hund, mand. Ærligt. Så skal du da lade være med at brokke mig. Luk røven, luk fucking røven, tak. Hold din kæft. Luk røven, din fucking lille barn. Åh, jeg er ikke glad, der bliver trampet i hovedet. Det gør jeg fandme heller ikke, din fucking lille hund, mand. Du er kraftet med kun 3 år gammel. Du opfører dig som jeg. Ingen fucking venner, det tænkte jeg nok, mand. Luk røven. Har jeg ikke det? Nej, det har du kraftet med ikke. Der er nogen gider at være fucking venner med dig, mand. Luk røven. Du har sgu da heller ikke. Ja, det tænkte jeg nok, det tænkte jeg nok. Du sidder og spiller med nogen, du aldrig har mødt før, og jeg synes bare, du skal lukke, mand. Så derfor har jeg ikke nogen venner. Nej, det har du kraftet med, ikke? Du er nødt til at finde nogen online, fordi du er fucking lonely, altså, ærligt. Og sidder og laver fucking flabet irriterende lyde hele tiden og spiller dumt, og jeg ved ikke hvad, altså, hvad fuck er det, du vil? Ja, det er rigtigt. Det er sgu da fordi, jeg synes, du er fordi... Det er godt, du ved det. Du er så mærkelig. Det er godt, du ved det. Du er så mærkelig. Det er godt, du ved det. Jamen, jeg er så træt af ham, mand. Han er kraftet med et lille barn. Det er helt vildt. Og du er også forfaldet over. Blander sig i alt fucking lort, altså ærligt. Fuck, man!